til. Velkommen til. I dag vil vi lave en lille challenge. Det var blandt. Bane Bozel. Vi bringer det ligesom tilbage nu, faktisk. Og der er rimelig gode i den her. Kig med Tyskland. Så Flensborg. Der er jo kommet nye nemlig, siden det var populært. Man skal sådan gætte sig lidt til. Ja. Ja, Hvilken en er du interesseret i først? de skræmmer mig rigtig meget alle sammen, faktisk. Det er ligner bare helt uskyldige. Hvad med den sorte? De stinker. Min var bare lakrids. Jeg tager lige en lille pose frem. Altså, jeg synes ikke, det smager lakrids, men jeg synes ikke, det smager burnt rubber. Tror du, det er burnt rubber, eller? Det ved jeg ikke. Smager der lakrids? Nej. Altså, smagte din meget af lakrids? Ja, sådan en sød lakrids. Okay, det gør der sød lakrids. Ja, men det er i hvert fald ikke saltet. Det var fint. Den var god. Lakridsen var faktisk den, der så mindst klam ud. Bare fordi den er helt sort. Okay, vi skal prøve en blå en. En blå en? Og hvis jeg husker rigtigt, så er det tandpasta. Ja. Eller sådan... Eller blåbær. Ja. Min var tandpasta. Ja, tandpasta. Det er jo fint nok. Eller Berry Blue. Eller Berry Blue. Jeg er bare ikke vild med konsistensen på dem her. Nej. Okay, altså, vi har ikke fået nogen dårlige indtil videre. Okay, det der var sådan dårligt. Okay. Nå, ja, men den smagte ikke dårligt. Den her. Er det bræk? Nej, der er den hele. Jeg fik peach. Strawberry banana smoothie. Okay, ja, det var den. Eller død fisk. Er du sikker på, at det ikke er den lyse, eller er den? Måske. Nå, men er det den samme? Vent. Nej, det kunne godt have været en anden en. Ja, fordi den her smager mere peach. Det kan være, at den her. Det smagte peach. Er det hundemad? Hvad er det? Det må have været en dødfisk. Det smager kraftet med lort. What? Stod der lever eller løg? lever og løg. Hvad med sådan en grøn en? Er det den med bussemænd? Jeg tror bare, det smagte græs. Fuck, det er fandme ulækkert. Oh, how nice. How nice. Hvad var det? Burger. Okay. Det smagte bare lidt af græs. Den kommer bare ind, den her. Den kommer virkelig mange. Min smager vanilje. Ja, jeg tror, vi har fået tutti frutti. Hvorfor får vi kun det samme? Ulækkert, men altså. I don't like. Hvad med den her helt røde? Altså, det tænker jeg også. Okay. Fuck, det stinker. Det var en gammel bandage. En gammel bandage. Jeg fik ikke pomegranate. Ej, den har virkelig ulækker eftersmag. Top banana. Ej, det er fucking ulækkert, det der. Det er så ulækkert.
det så faktisk med tynd. Jeg kan ikke få det ud. Hvad er det? Våd hund. Fuck, det stinker! Ej, det smager virkelig dårligt. Det smager virkelig. Ej, det stinker virkelig meget. Ej, jeg kan ikke. Fuck for satan. Jeg vil ikke mere. Jeg var virkelig tæt på at pive ud over det hele. Tak. Og det er den, der kom igen. Ad, hvor det stinker. Det ligger på bordet. Gud, det er den værste oplevelse, jeg nogensinde har haft i min liv. Nu gider vi ikke lege mere. Nej! Ja, for jeg klarer ikke en stinkbokke eller toast eller smelter faktisk. Lever og løg, den kunne jeg godt have klaret, men... Laver løg. Jeg smider det ud. Man skulle ikke tro, at våd hund, det smagte så slemt. Jeg hader hunden. Og jeg hader løg. Du stinker. Du stinker så meget. Nå, så det var det for den her video. Det anbefales ikke. Nej. Jeg er værd med at købe dem. Der er en grund til, at det ikke er populært mere. For det er fucking ulækkert. Dem her giver vi til børn i Halloween-slik i morgen. Det tror jeg. Eller giv dem til Marie, siger vi har købt nogle jelly beans. Og så giver vi hende en hund. Tak fordi I så med. Subscribe, like and subscribe.